Hej alle jer i familien, der er i Thailand. Vi prøver lige at se, om vi kan nå at lave en lille bitte julefilm ud af, det vi har tilbage i dag, vores dejlige juleaften her. Vi har lige været ramt af en ordentlig gang sygdom herhjemme, så rigtig noget at gøre, så meget af det, men det er en del, så her kommer det. Vi har fået en lille ny beboer herhjemme, da de to gamle søde hunde har fået et fantastisk sted at bo på land. Så det her, det er vores nye lille kat Chili. Gang ind fra morgen til aften, og ja, hvad en kattekilling nu skal gøre, er det hun gør. Så hun er nok lidt større, når I kommer hjem, men Hej Kjeld. Hej. Håber I har en god jul. Jeg håber I får nogle gode gaver. Og håber at I tager nogle gode gaver med til mig. vil I nu have en rigtig god jul nede i Thailand. Nu går der ikke så længe inden hele pårykket kommer fra morgen. Så skal vi til at pynte juletræet, og så skal vi jo snakke med jer inden alt for længe over Skype. Det glæder vi os til. Så håber vi får nogle gode gaver, og jeg er sikker på, at vi også får herhjemme. Og nyd nu, det er nok lidt bedre vejr, I har end det vi har herhjemme. Godt nok skinner solen nu, men vi har lige fået en ordentlig regnskyld. Rigtig glad jul, og vi glæder os til, at I kommer hjem tilbage til Danmark, så vi kan se og høre alle jeres fantastiske historier. Glædelig jul.